samtidig så bliver man også mindet om, jamen det er sgu også vigtigt, at der er nogle regler, at der er, hvor er det, vi sover henne, og hvor er det, der er toiletter henne, og hvor er det, at vi får vand, og hvorfor står vi i kø, før vi skal have t-shirts af stjernerne, og så. Jamen det gør vi, fordi det er praktisk, så der er nogle regler, og de regler skal vi altid huske, at de skal også være musikalske, og det er de nede på Sølund. De musikalske, der kan det godt være, at vi kommer til at gå forkert hen og gå ind i køkkenet, når vi skal på toilettet. Men så er der bare en, der siger, hallo, det er ikke der, det er helt, det er den anden vej, du skal. Det er derovre, Marker. Det er ikke noget problem. Nej, det er nemlig ikke noget problem. Det er ikke et fucking problem. Vi er der for også at hjælpe hinanden. Og mange af dem, som er publikum på Sølund, de har også noget at komme med til at forløse sådan en stivnet kræmmersjæl, hvor man snart ikke kan grine mere, eller man tør ikke sige, hvad man mener, eller man tør ikke være nysgerrig. Der har de da en hel masse at komme med, fordi det er da unaturligt så ufri vi bliver.